Charlie er sublim. Og Willum er... Det kan han ikke sige. Jeg tænker, jeg skulle sige til hver to. Det bliver spændende, det her. Oj, Charlie han lander altså første runde her. Willum, jeg tror altså, Charlie han har allerede vundet med foran. Willum han er ikke så confident igen, han tager engang i sin rank. Sidste Willum han er en kæmpe champ, man. Og fandme, der er run på Willum. Sige for Thomas, du er en kæmpe champ. Jeg kan sige det for Thomas, Jo. 2-1 til Willum, han får godt en runde her. Der er altså styr nok på emnet for Willum, men der er altså bare lige den overliggende præcision for Charlie. Hvornår giftede du det? Nej, fuck, fake news jo. Jamen, og de har trukket pengene, så det kommer ikke engang op. Nej. De burde også komme op herovre. Jamen, det er det, så der er et eller andet, der fucker med mig. Okay, jeg prøver lige at se, hvad der er. Så der blevet vaccineret, jeg gider Sundhedsstyrelsen ikke engang at poppe op. Nej, det er det. Fucking lort. Fucking antimand. 3-2 til Charlie her. Det er 4-2 nu. Det ser altså ikke for godt ud for Willum her. 5-2 til Charlie. Okay. Er det semifinale, eller hvad? Jo, det er en semifinale her. 5-3 her. Oi. Jo, Charlie. 7-3. William får altså smæk her i semifinalen. Jeg ved ikke, hvad han laver. Han står og piker på alt muligt mærkeligt. Nu er han godt nok gået efter Orben. Han skal altså ramme et stabilt shot her engang. Men altså, William han choker den jo. Nu er det matchpoint for Charlie engang. Som altså bare ligger hovedskudt i gang. Og Charlie er videre til finalen. Tillykke til Charlie. Amager! Tillykke, Charlie. Hvad, kan vi få lidt nogle ord på, hvordan gik kampen for dig? Var det nemt? Hvad har du at sige? Jeg er rystet, men jeg fik det under kontrol. Du fik det under kontrol? Og jeg tror også, at han var lidt nervøs, så det fik jeg lige vendt rundt. Jo, sindssygt, man. Hvordan har du med at være i finalen? Det havde jeg ikke regnet med overhovedet. Man kan sige, uanset hvad der sker, så mener jeg, at du er sikret et SteelSeries keyboard. Men så er spørgsmålet om, du kommer op og så vinder med en mus og med et premium headset. Eller om det kun er keyboard, du går ind med. Men du er sikret keyboard allerede nu, så det er jo lækkert jo. Tillykke, mand. Alright, så skal vi have næste semifinal kamp. Ham der Victor, han er DMG og Magnum er... Okay, er de startet nu? Ja. Så er det baby, men så er det 25 gifter, mand. Du er fandme sindssyg, mand. Victor er ubetydelig meget bedre end mig. Klassiske mælkemanøver virker hver gang. Er det en finale? Det er semifinalen, er det ikke? Jo, det er semifinalen. Hvis vi finder ud af, hvem er de to her, der ryger i finalen, der står altså 1-0 til Magnum nu. Jeg vil sige, det er Victor, der spiller. Han var DMG, var det ikke sådan? Victor jo var DMG, og Magnum var MGS. Det er det, så de ligger ikke så langt væk fra hinanden, så det kunne gerne blive en tæt kamp, det her. Jeg vil sige, der er rimelig gode chancer for... Jeg vil nok sige, min favorit i den kamp her er Victor. Men jeg kunne rigtig godt tænke mig at se Magnum ind. Jeg tror, at Magnum er underdoggen. 2-0 til Magnum nu. Jeg er altid fan af en god underdog-historie. Det er altid en god klassiker. Så det er Magnum, jeg rooter på nu. Han ligger headshot til 3-0. Victor han begynder at blive lidt presset nu. Jeg tror, han stresser lidt. Og hvis Magnum kan holde hovedet koldt, nu bliver han godt nok lige ramt en gang. Jeg ved ikke lige, om det stresser ham. Victor spiller offensivt her. Jeg ved hvad, Magnum skal spille rigtig klogt nu. Han står ude i det åbne. Han ved, han står ude i det åbne, Magnum. Magnum skal altså bare lige lande shotsene på ham en gang. Victor løber rundt, han pusher med glocken. Han bliver presset nu. Ej, og Victor han lander shotet med et offensivt spil her. Og hende, der står Mads Mensa. Der skrev du om Mads Mensa. Hvorfor det? Det er 3-3 står der nu. 4-3 til Magnum. Det bliver så spændende der. Maddy, tusind op i sub. Det er sådan en spændende semifinale det her. Så fordi jeg havde lidt satset på, at Victor ville vinde den. Mads Mensa gifter et sub. Flynders. 4-4 står der. Gifter et sub. Let's go. Ui. Vi skal så have... Vi skal finde ud af, hvem tredjepladsen bliver efter den her. I have. Der står godt nok sikkert. Han har lige comebacket Victor en gang. Magnum han ligger skuddene. Jeg tror, at Magnum han skal lige stoppe og spille lidt mere stedigt. Han løber godt nok rundt og skyder, hvilket gør, at han mister mange af sine skud. Hvor Victor han har lidt mere styr på, at han lige skal stoppe op, når han skal skyde. Jonas, 500 bits. Tak, det 500 bits, Jonas. 7-5 nu til Jonas, eller til, ikke til Jonas, til Victor. Så kan Magnum lægge nogle skud her. Han spiller meget defensivt nu. Han spiller meget defensivt nu. I begge to halv HP. De har faktisk lige meget HP begge to. Det er altså bare, hvem der lige rammer først her engang. Jo, Mike! Mike med de 25 giftet! Let's go! Alle, der gerne vil smide en liter mælk ud over mig, de skal op ned og købe en! Og baby med 25 giftet mere! Okay, shit, mand. Okay, 7-8. Det er altså matchpoint her for Victor A. Magnum, han er rigtig presset nu.
Og Victor, han lukker den 9-7 og er videre til finalen. Kan vi få de to drenge hen? Vi skal ind til videre, hvad hedder det? Magnum og Victor. Jeg vil kraftedeme med at sige, godt spillet, drenge. Det var fandme en tæt kamp, mand. Jeg vil godt nok sige, at jeg altså, regnede med, at du har godt nok taget den stærk, men du giver sgu god modstand der. Ja, du skal lige varme op, mand. Det er fandme... Hvor meget hvad rank er du? MG1. MG1, hvor rank er du? MG. Har du været højere end det, eller ligger du bare på det MG? Jeg har været for mange år siden. Ja, okay. Så der, du er rimelig rutig for CS. Hvem er der i mange år, har du spillet? To år, okay, nej. Jeg vil da sige, at du gav ham rimelig god kamp til stregen engang. Det er fandme imponerende, mand. Godt gået, bro. Godt gået, mand. Men Victor, du skal i finalen mod Charlie. Men inden vi gør det, så skal vi lige finde ud af, hvem der bliver tredjepladsen. Vi har en tredjeplads, der skal give sådan en præmie ud til. Så det er Willum mod Magnum. Ja, bronzekamp, ja, må det være. Vi finder ud af en tredjeplads. Når får jeg vide, hvem de room er? Det er blevet annonceret tidligere i dag. Det bliver annonceret på Jack Sagan meget snart, gør det ikke det? Jo. Ja, er de klar? Hvis jeg gør det, ja, er du klar? Ja. Okay. Alright, det er Magnum mod Willum. De spiller om en bronzemedalje her. Og dermed også om en tredjeplads præmie, som er Vistenkast Monster, tror jeg. Og så en musemot, hvad jeg lige kan huske. Jeg kan ikke lige huske det. Det får vi at se. Men de spiller om en tredjeplads her. Men der står 2-1 til Willum nu. James, han petter dig i chatten. Pet det vilde. Yep. Hvornår skal vi gøre det? Det skal vi lige finde ud af et eller andet sted, hvor der godt, hvor der lige er et afløb, tror jeg. Hvad gør du på rådhuspladsen? Okay, hvis vi kommer på 1700 subs, så er det på rådhuspladsen. Det skider jeg på. 1700 subs, så vi gør det på rådhuspladsen. Så går vi all in. Jeg ved ikke, hvor meget lys der er. Er der lys på rådhuspladsen? Ja, vi skal bare filme. Masser af lys. Vi kan bare tage lys. Ja, så tager alle bare lys på telefonen, ja. Nej, der er masser af lys derovre. Altså, ude foran Tivoli, der er der altså lys. Nej, der sviner for mig. Jeg tror, rådhuspladsen, der kan man godt. Vi er enige, om man godt må gå i under eller shorts og bare overkrop. Alle de der reklamer, der kører der. Der er en sko, du skal prøve at få dine næver ned, fordi så taber du på grund af det. Lige slå koldt vand i blodet. Tag en Pepsi Max på min regning. Ligger der ikke nogen dernede? Tag en Pepsi Max, hvis der er. Der står så 6-5. Hvad laver Willum? Han giver det næsten gratis. Der står 7-5 til Magnum nu. Vi glemmer næsten at se bronzekampen her. 1700 subs, chatter. Vi gør det på rådhuspladsen. Ude det offentlige. Jeg har hørt det. Let's go. Uha. Så kan alle folk også lige op ned og købe en liter mælk, tror jeg. Så ligger en 7 på vejen, er jeg sikker på. Ja, det ligger der nu. Lever 2. Jo! Blamer med 100 giftet! Let's go! Der er no fucking way. Ej, bro, der smidt 200 subs i dag. Det er dude. Det vilde løn. Nærkost og Netto. Det synes jeg var sjovt. Og det kommer ikke op. Kommer vi op på 1925 subs, chat. Så bunder jeg en liter mælk på rådhuspladsen, før jeg får 20-30 liter mælk ud over mig. Var det ikke første overtime, eller...? Okay, fordi jeg vil gerne have 5-10 Man kan se, hvordan det er. Hvis du tror 7-7, så er det jo lige meget, om de kommer ud i overtime. Alright. Willum vandt den tredje plads. Tillykke til Willum. Tillykke til Willum. Kom nu, Willum! Tillykke med det, Willum. Tak. Tillykke med det. Willum, han vandt den tredje plads. Så skal vi have sat den sidste kamp mod Charlie og Victor. Er vi klar nu? Alright. Okay, 1v1-finalen her i CSGO-turneringen til Astralis Nexus LAN X-Jax. Det er Victor mod Charlie i finalen. De har begge to sikret sig et gaming-keyboard fra SteelSeries A til en værdi af ca. 1200 kroner. Men nu skal de altså dyste omkring, og så få præmien helt op på næsten 4000 kroner. 3-4.000 kroner. Jo, Mathilde top er giftet, og Olivia giver så op ud til Top Gun, og Hersken giver resub også. Let's go. Top Gun, kom nu. Kom nu lidt. Shit, man. Munken giver så op ud til Nielsen. Let's go, team, man. I fucking har den, man. Sikkert samarbejde. Shit, man. Alright. Der står 3-1 til Charlie her. Charlie har så lidt været favoritten. Jeg tror, Victor han ligger altså omkring DMG. Charlie ligger, var det level 8 facet, og så er han også Supreme. Så Charlie spiller altså rigtig godt. Jeg kan se, at der står 4-1 nu. Det bliver måske en rigtig, rigtig, rigtig hurtig finale, det her. Det er altså kun en bedst ud af 1. Det kunne måske være lidt mere spændende at gøre det en bedst ud af 3, men jeg tror næsten ikke, det vil gøre nogen forskel på det map her. Han var meget nervøs, ja. Så det er jo selvfølgelig ulempen. Men hvis Victor han er koldt vand i blodet, så har han en lille fordel jo. Så ud til det der indmandsops, der virker inde. Ja. Very puck. Shit, man. Der er virkelig intenst her. Det er altså 1500 kroners upgrade på præmien, de sidder og spiller om. 2000 kroner næsten.
Det er en opgradering af tastatur plus en mus og et headset med. Oh, okay. Vi så 3 måneder. Jo, Oliver giver så ud til 3 her. Tak for det pure, tak for at give så ud. Sindssygt det der. Seks 3 til Charlie nu. Han skal altså kun have 3 runder mere. Så vil du starte, så vil du prime. Godt. Kan vi få lidt stillhed til resten af finalen her engang? Det bliver så intens nu, chat. Det er 6-3 til Charlie imod Victor her i finalen. Charlie er supreme og level 8 på facet, hvor Victor kun er DMG. Victor han er underdog i den kamp her, men han ligger et skud til en 4-6. Det kan være, han laver comeback engang. Nu må vi se. 7-4 nu til Charlie. Det er altså kun 2 runder mere, så har Charlie simpelthen vundet 2.000 kroners ekstra udstyr fra Steel Series A. Tusind tak til Steel Series for at give præmierne, mand. Tjek dem ud. Brug backkoden JackStyle for 12% rabat ind på steelseries.com, mand. Skud ud, skud ud. Og tusind tak til Monster også for at give nogle kasser, vi kunne give væk. En runde mere, så har Charlie sikret sig et fucking lækkert sæt med gaming gear fra Steel Series. Kan man hive sejren hjem engang? Victor han får lige en runde der. Kunne være spændende, hvis de kunne lave den til en overtime. Victor han er allerede blevet ramt igennem boksen her. Det ser rigtig uheldigt ud. Han har kun 29 HP. Kan Charlie løbe med sejren? Han har fordelen, han har fordelen. Og han rammer ham 2 gange igennem boksen. Han er så low. Og Charlie han vinder! CSGO 1v1-turnering her til at starte i Nexus-landet. Og dermed vinder hovedpræmien på et full-blown SteelSeries setup. Artis, vi skal lige have præmierne her engang. Han har simpelthen vundet her. Han har simpelthen vundet et Artis Pro Game Deck headset. Han har vundet en RX 3 mus, som jeg selv bruger sammen med headset også. Ja, jeg bruger Prime versionen, det er faktisk endnu bedre. Og så vundet et Apex Pro keyboard her. Sindssygt fede præmier og en musemod. Plus vi så også en kasse monster. Så det kan man ikke helt bokse over. Kæmpe stort tillykke til Charlie engang. Du får præmien der, chef. Kæft, mand. Og der er en musemod der. Og der er tastatur der. Og der er en mus her, hvis du kan holde det hele. Den er lige ligge for nu. Og jeg tror faktisk, hvis jeg lige kan, jeg skal lige se her engang. Udover det, så har du også vundet 5 timers game time til Astralis Nexus. Og det hele har en værdi af 5.000 kroner. Så det er en rimelig god upgrade der. Kan vi få et kæmpe tillykke til Charlie? Sindssygt. Og intet af det her kunne lade sig gøre, uden Astralis Nexus med sponsorpræmier og Monster og SteelSeries, man. Kæmpe skud. Så har vi selvfølgelig også en anden præmie engang, og vi har et Apex 7-tastatur der. Det går simpelthen til hans modstander i finalen, som han vandt over, som er Victor. Du får det der plus. Du får 3 timers game time også, som alt sammen der har en værdi af cirka 1.500 kroner. Det er også i orden. Og på en tredje plads, som er Willum, der vinder han en kasse monster. Han vinder vist også en musemod, jeg ved ikke hvad for en det er. Og så vinder han en Astralis Jersey plus en Teams game time. Kom lige herover, så Willum han vinder en kasse monster. Musemod, en Astralis Jersey, og så en Teams game time, mand. Super fedt. Jeg skal lige hoppe ned og finde præmierne en gang og få taget nogle vinderfotos, imens jeg lige er ind til over til stream en gang. Willum overtager.